Vi leverer en god indsats alle mand, giver os 100%, selvom vi måske mangler en 4-5 stamspillere fra den måske normale start 11, så går dem, som måske har siddet lidt ude på det sidste, ind og leverer en fremragende præstation, og det ender så ud med, at vi får et point med i dag. Simon Graves, et vanvittigt flot point mod rækkens nummer 1, forsvarende mestre. Hvad synes du om kampen? Vi er meget tilfredse med kampen. Vi leverer en god indsats alle mand, giver os 100%. Selvom vi måske mangler en 4-5 stamspillere fra den måske normale start 11, så går dem, som måske har siddet lidt ude på det sidste, ind og leverer en fremragende præstation, og det ender så ud med, at vi får et point med i dag. Hvad fortæller det, at selvom man mangler 4-5-6 stykker, at er de stadigvæk leverer sådan en kamp? Jamen, det viser, at vi har en bred og stærk trup. Og selvom, ja, som jeg også sagde før, de folk, der har siddet lidt ude, de bærer ikke en af eller noget over at ikke have spillet de sidste par kampe. De går vejen og leverer en professionel indsats. Og det giver selvfølgelig et kæmpe selvtillidsboost til hele truppen, at vi viser, at vi har en bred trup. Nu er du ikke indført Ranocianer, men du er efterhånden blevet det og har været en del af vores ungdomsafdeling. Hvis man kigger på vores hold i dag, dig, Mikkel Kallesø, Oliver Bundgaard, Frederik Lauenborg, Philip, jeg ved ikke engang, om jeg glemmer nogen. Altså, det er jo fedt, at der er nogle unge fremadstormende og egenproducerede spillere i truppen. Jamen, det er mega fedt, både for klubben og for os spillere, som kommer op. Og det er også kæmpe cadeau til klubben med det talentarbejde, de ligger for dagen. At vi kan have så mange rende rundt på banen mod et måske rækkens bedste hold, og så stadigvæk hente et point med hjem. Jeg glemte Klysteren, det er jeg sgu faktisk lidt ked af. Den er ikke helt god. Den er ikke helt god. Nej, her må vi ikke glemme. Det er også et tæt program, og det er jo selvfølgelig også en af grundene til, at der bliver sparet lidt, og at dem i næste række, de får på chancen. Hvordan er det at være en del af Randers FC lige i øjeblikket? Det er super fedt. Alle mand leverer det, de skal, og giver sig 100%. Så det er bare super fedt, at vi går i den retning, som vi gør lige nu.